Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Som I kan se på titlen, hedder den Status på mit liv. Den første ting er, at jeg har fået en lejlighed. Ej, om jeg er så glad, jeg er så glad. Og som mange af jer nok ved, så har jeg jo ikke nogen lejlighed lige nu, og stået uden lejlighed siden januar måned. Men jeg har jo den søde familie og kæreste, at jeg har fået lov til at opholde mig hos dem. Men det skal jo selvfølgelig laves om på. Og så vil jeg sige, at Balder ikke kommer med i min nye lejlighed, da jeg faktisk desværre ikke har Balder længere. Han er kommet til et fint og dejligt sted. Men det skal der nok komme en storytime ud på YouTube, måske. Så jeg vil gerne have, at I lader være med at spørge ind omkring Balder. Jeg skal nok lave en storytime, så det bliver en ny og frisk start uden Kat. Men nu skal den her video simpelthen ikke handle om Balder, den skal simpelthen bare handle om min nye lejlighed. Jeg har allerede været nede og se på den, men da jeg var nede og se på den, der boede den tidligere lejer der stadigvæk. Så der var altså alle tingene og seng og alt det der i den. Og her på fredag, der får jeg nøglerne til min lejlighed. Og der er hele lejligheden også blevet malet og renoveret og det hele, og den er helt tom. Så jeg tænker at tage jer med ned og hente mine nøgler, og så kan jeg lige lave en lille house-tour, hvordan lejligheden ser ud. Og så har jeg fået at vide, at ovn og køleskab ikke følger med. Det gør det i nogle lejligheder, men det gør det åbenbart ikke i min lejlighed, så det skal jeg muligvis også ud og have fat i. Og det tænker jeg egentlig bare at gøre, når jeg får nøglerne, da det også rammer på payday, så ja, det er jo perfekt. Det er ikke sikkert, at jeg har råd til både et køleskab og en ovn på samme tid. Men nu må vi se. Og der tager jeg selvfølgelig også jer med. Så forbereder jeg på en masse flyttevlogs her fra mig af. Både en pakke med mig og flytte ind med mig og alt sådan noget. Så forbereder jeg på det. Og så vil jeg egentlig bare sige, vi ses fredag, når jeg har fået mine nøgler til min nye lejlighed. Så blev det fredag, og jeg har fået nøglen til min lejlighed, og jeg står faktisk lige ude foran min lejlighed lige nu. Så lad os komme ind. Og som I kan se, så mangler der altså et køleskab og en ovn ting. Ja. Så det regner med, at her bagefter, så skal jeg ned igennem, og så man kan finde et køleskab og en ovn. Jeg kan jo allerede flytte ind nu, og jeg har allerede nogle små ting stående hos min mor, som vi tænker, at vi lige kan starte med at flytte ind i min lejlighed og sætte på plads. Og så har jeg selvfølgelig de store ting, som spisebord og alt det fra min gamle lejlighed, har jeg ude ved Niklas. Men dem får vi herind i lejligheden på søndag. Så ja, det skal nok blive fedt. Så jeg tænker, at jeg lige kan filme, mens at vi lige får taget nogle af tingene ind fra min mor af.
Og så kan jeg tage jer med ned i æggeenden og få kigget på et køleskab og en ovn ting. Jeg har allerede fået nogle af mine ting op, og min morfar han er også på vej, fordi han har en bil, så det er lidt nemmere at stå på gåben. Status. Jeg er lige på vej ned for at se, om vi kan finde et eller andet at spise. Så fandt vi noget frokost, og det blev en sandwich med kylling og bacon og en kakao. Status. Så blev vi færdig med sandwich og se, om der er kommet. Hey YouTube! Så er det lejlighed, og jeg synes, der er fedt og fedt her, altså indretning, og så er vi i gang. Så nu vil vi til at gå ned i æggeganden. Ja, fordi jeg husker det her køleskab og komfur, og jeg skal have panserglas. Så er vi ved æggeganden, så nu vil vi hjem og se, om vi kan finde et køleskab. Ja, og et komfur. Yay! Og et panserglas i rummen. Yay! Så let's go! Okay, så det her ude efter, det er et køleskab, hvor der også er fryser med i, og som vi kan se på det her, det er kun et køleskab, og jeg vil gerne have et, hvor der også er fryser med i. $5,000. Oh my god. Okay, så jeg har fundet et her, og det koster kun 2.624, og der er både køleskab og fryser. Jeg har også fået fundet et komfur, men det kan jeg ikke vise jer, fordi at det er ikke på lager. Så det var noget, vi fandt over computeren, men det koster også der omkring de der 2.000 et eller andet. Så det er faktisk billigt for både et køleskab og et komfur. Og så bliver det så også leveret op på min adresse, og ind i min lejlighed og det hele, så... De siger, at de først kan levere det den 6. juli, så ja... Jeg kommer lige til at gå en uges tid uden køleskab og sådan noget, men det er også fint nok. Så ja, nu er det bare op at betale for det, og ja, spil leveret den 6. juni. Imellem klokken 8 og 17, så det er sådan en hel dag. Så har jeg fået betalt det, og det hele, der står lige her. Hvad skal vi nu? Du skal hjem, eller? Ja, jeg skal til Aarhus, men klar at følge mig ned på banegården, og så... Det er klart, hvis vi kører lidt rundt i Horsens alene. Ja, så prøver jeg at se, om jeg kan finde nogle ting til min nye lejlighed. Så er vi ved banegården, og rummet står kører om 3 minutter. Ja, det er faktisk 2 minutter. Der er der, der er for let. Så vi når det lige. Ja. Så vi kan se det her mod Aarhus 15:30. Så det kører lige om snart. Ja, så lige det er vildt. Vi nåede det lige. Det gjorde vi. Vi stod sidst lige derovre, hvor jeg lige sagde noget med, at jeg har ikke rigtig nogen tidsfornemmelse, men jeg håber, at jeg når det. Og så ser jeg, når jeg faktisk den kommer her om 2 minutter, 3 minutter. Og nu når vi det simpelthen. Nu kommer toget. Det var heldigt, at det ikke var kørt, så skulle vi til at vente en time. Ja, jeg tror bare, vi skulle vente et kvarter, men ja, du er ret. Ja. Taget sted, og nu er jeg egentlig bare på vej ned i byen. Det er godt nok gang i byen. Det er også fredag. Hold op! Så er vi lige inde i Flying Tiger for at se, om der er et eller andet spændende. Så er jeg lige kommet ud fra Bytøjet, og jeg fik købt denne her smarte lampe her inde fra Flying Tiger. Det er en sollampe, så det er jo mega smart.
status. Nu er jeg på vej i Bilka for at se, om man kan finde nogle ting der. De har jo mange flotte ting. Så er jeg i Bilka. Så faldt jeg lige over de her madrasser her. Jeg har jo ikke nogen seng, så det skal jeg også lige ud og have skaffet. Bare en madras koster sådan der 979. Så ja. Og jeg må lige overnatte hos min mor, indtil at jeg lige får skaffet mig en seng. Jeg tænker, jeg skal have en sæbe ud til badeværelset. Ja, og ud til køkkenet. Okay, så jeg har fundet den her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Den er meget lys på kameraet, men den er altså lyserød. Og jeg ved det ikke helt. Jeg tænker, måske den kunne stå ude på badeværelset måske. Altså, jeg synes, den er meget flot. Hen ved toilet, badeværelse ting. Der fandt jeg det her til mit toilet. Så fandt jeg også en håndsæbe. 5 kroner. Så ja. Så jeg tænker, det bliver det for den her indkøb her lige til at starte med. Så ja. Så er det bare hen og betale. Og så tilbage i lejligheden. Jeg skal mødes med min mor i min lejlighed. Hun har også lige taget nogle ting fra... Hun har også lige taget nogle af mine ting fra hendes lejlighed af. Og så mødes vi bare derhenne. Så er jeg kommet hjem, og så har vi fået stillet nogle af tingene på plads. Så har vi taget min duftlys herover i vinduet. Og så har jeg også lige fået puttet sæbe i min nye sæbeholder. Ikke bare pænt. Wow. Og så en tandbørste til mig og Niklas. Vi skal bare lige snakke om, hvilken en der er til hvilken en. Og ude på min lille altan her, der fik vi lige sat sådan en her hylde herop. Og min sollampe. Og så købte jeg lige et par blomster på vej hjem. Så ja. Så blev den også lige pyntet lidt. Nu vil mig og min mor over i Netto for at se, om vi kan finde et gulvtæp, der kan være ude på min altan. Og også ude på min altan. Så er vi i Netto, og vi prøver at se, om vi kan finde et tæppe. Okay, så vi har fundet sådan nogle her. Men vi kender ikke lige målene på under min vask. Så vi har lige taget billeder af det, og så vil vi lige hjem og måle det. Men jeg synes helt klart, at den her er pænest. Og så lige have nogle ting under. Nej. Så fandt vi de der tæpper. Det skulle gerne være sådan nogle her. Jeg har så kigget på det her. Wow. Vi lige kom hjem fra Netto, og vi købte begge dele. Både den her og den her. Og vi ser, hvilken en, der passer ud til toilettet. Og den anden kommer til at stå ude i gangen. Måske kommer den her til at stå ind i stuen. Jeg ved det ikke helt. Det skal bare lige samles. Og så fik vi købt måtte til altanen. Og så fik jeg lige denne blomst her indflyttergave af min mor. Og lad os se, hvor pæn den er. Wow. Og måtten havde jeg tænkt skulle ligge herude på den store altan. Og så kan man lige få nogle havemøbler og sådan noget herude også. Mega hyggeligt. Så nu skal det her egentlig bare samles. Så skal vi til at samle den her. Den passer under. Det gør den! Ej! Så fik vi også lige samlet den anden. Og det ser altså sådan her ud. Og så fik jeg altså også købt den her skål her, som min nøgle og min chip til vaskerummet kommer til at være i. Og så fik jeg altså også lige købt den her. Jeg elsker duftlys og sådan noget her duftolie. Jeg er bare blevet helt vild med det. Jeg ved ikke helt endnu, hvor den skal stå henne, men ja. Status. Nu er vi på vej hjem til min mor for at hente de sidste ting, eller ikke de sidste ting, men de sidste ting for i dag, over i mit kælderrum. Og så er vi tilbage hertil, og så har vi også fået bestilt noget mad, så det er jo bare luksus. Og det er spise ude, eller vi spiser hjemme, men det er mad udefra,
Fordi det gør man altid, når man lige flytter. Så er det udefra. Så ja, jeg er jo heller ikke noget komfur, så jeg opdaterer det bare, når vi er hos min mor. Så er vi lige kommet ud fra mit kælderrum af, og vi har fundet nogle ting her. Jeg ved ikke, om man kan se ned her. Og den her, den skal bare lige støves af, som vi kan have stående ude i køkkenet. Og nogle hylder her, som vi kan hænge ovenover. Så ja, nu vil vi hjem til min lejlighed og spise noget mad. Og så vil vi egentlig ikke lave mere i dag. Så jeg tænker, at det var alt for den her video her. Så jeg håber, at I kunne lide den. Og så vil jeg rigtig gerne like. Og så ses vi i næste video, som bliver en flyttevlog. Så hej hej!